Hej med dig. I dag skal vi tale om en figur, der har været en del af mange barndomme. Bamse fra Bamse og Kylling. Men bag det velkendte gule tøj og den fjollede personlighed gemmer sig en mørk historie, som få tør tale om. Det hele begyndte i 1984, da et lille studie i Danmark lancerede programmet, der hurtigt blev en kæmpe succes. Men hvad de fleste ikke ved er, at Bamse er baseret på en virkelig person. En mand ved navn Bertram Andersen. Andersen boede alene i en faldefærdig hytte dybt inde i skovene uden for Silkeborg. Bertram var kendt for sin store samling af dukker og sin besættelse af børnesange, som han ofte sang for sig selv i skoven. Men der var noget mærkeligt ved Bertram. Landsbyboerne fortalte historier om, hvordan han ofte blev set tale med sine dukker, som om de var levende. Nogle hævdede endda, at de havde hørt svar, svage hviskende stemmer, der kom fra hytten om natten. Da en gruppe teenagere besluttede at udforske hans hytte en nat i 1985, fandt de noget, der stadig giver kuldegysninger. En stor hjemmelavet dragt, der lignede Bamse. Dragten var dækket af mærkelige symboler, og i et hjørne stod en række båndoptagere, der gentagne gange spillede lyden af barnelatter. De unge rapporterede deres fund til politiet, men da de vendte tilbage til hytten, var Bertram forsvundet. Alt, hvad de fandt, var en gammel dagbog. I den skrev Bertram om sine eksperimenter med at overføre sjæle. Han mente, at han kunne give sin dukker liv gennem en særlig sang, som kun børn kunne forstå. Kort tid efter begyndte mystiske hændelser at finde sted i området. Flere børn fortalte om en stor venlig Bamse, der dukkede op i skoven og sang for dem. Men hver gang de forsøgte at følge ham, forsvandt han sporløst. TV-producenten, der senere skabte Bamse og Kylling, havde boet i området som barn og hævdede selv at have set den mystiske Bamse. Han blev så fascineret af historien, at han skabte showet, men ifølge hans egne optegnelser i et interview fra 1997, skabte han det som en advarsel. Bamse er mere end en karakter. Han er en del af noget, vi ikke helt forstår. Så næste gang du tænker på Bamse, så husk, historien bag ham er langt fra så hyggelig, som den ser ud til. Og hvis du nogensinde hører en fjern hviskende stemme, der synger en børnesang i skoven, så løb. Hvis du vil høre den skelsættende historie om hans kompagnon Kylling, så like denne video. Tak for du så med.